gang er Sydbanker Grand Prix, og jeg synes, vi kan byde alle rytterne hjertelig velkommen ind, når jeg har præsenteret dem, bare for at komme lidt i gang for den her eftermiddags Grand Prix-sprinting. Den plejer at være vældig, vældig interessant, så derfor, mine damer og herrer, du før starter ekipage her. En ekipage, der er begået så fra allerhøjeste internationale planer, både internationale træstjerne Grand Prix, her er det med Samiro Esmarkans sæt, hvor vi jo sætter som overfra, opretter Jens Trabjerg. Velkommen til Tina Lund. Snæle har løbet nu for Tina Lund her med Samiro. Som sagt, efter Akans sæt og nu sæt af morfar. Til start i den omsprinting, og helt utroligt, tre af dem, det er altså Tina Lund. Ganske fantastisk præstation, må man sige. Som sagt, jeg gælder jo helt rart ned, og så gælder jeg noget meget hurtigere end de andre.